Så byder jeg velkommen til årets oktoberseminar, som vi kalder det. Hvis det er en, der mangler bolig, så ved vi, hvor vigtig boligen er. Det er Housing First lært os. Og derefter kigger vi på borgernes udfordringer, behov, ønsker, drømme, alt det her. Altså, hvordan kan vi forebygge, at der bliver ved med at være et inflow i hjemløsheden? Hvordan kan vi sikre os, at borgerne, mens de er i hjemløsheden, får den indsats, som de skal have? Og hvordan kan vi også sikre os, at når borgerne bliver hjulpet ud af hjemløsheden, at de så faktisk bliver ude af hjemløsheden og ikke kommer tilbage? At vi skulle udrulle den her Housing First-tilgang, men at vi måske også skulle have et ekstra perspektiv på, der handlede om, at de her unge mennesker, de skulle ikke kun ud af hjemløshed, de skulle altså også ind i en tilværelse på den anden side af hjemløshed med fællesskaber, uddannelse, arbejde osv. Hvis vi kigger på bevægelsen, så har vi en god business case. Og vi er begunstiget af byrådet, der faktisk giver os mulighed for at regne på mange forskellige bundlinjer, også overførselsindkomster. Så en af de ting, vi rent råt mangler, det er betalbare boliger. Den teknologi, vi har i Danmark, er jo i høj grad, at det er boligforeningen, der skal tage imod. Og det er også en super god idé, men det virker selvfølgelig kun så længe, der er boliger, som man har råd til at sætte de pågældende borgere i. På den ene side ved vi, at den her Housing First-tilgang, det her med at have et målrettet fokus på at skabe boligløsninger og støtteløsninger til borgere i hjemløshed, det har altså potentialet til at kunne hjælpe rigtig mange borgere ud af hjemløshed, men vi ved også, at der er rigtig mange udfordringer med at implementere den tilgang i praksis. Noget af det, vi hører fra nogle af de mindre kommuner, det er, jamen, vi har 13 hjemløse, skal vi så omstille hele vores hjemløse indsats? Men den her tilgang er jo i virkeligheden en. Det er jo nogle støttemetoder, der er udviklet til mennesker i udsatte positioner med komplekse problemer med eller uden en hjemløse problematik. Mm. Og så tænker jeg, at det, som vi har brugt rigtig meget i vores kommune, det er at sige, at the end of the day, og det gælder også store kommuner, så er der sådan set kun én kommunekasse. Dybt ind i mit sorte byråkrat hjerte, der er jeg helt sikker på, at vi er i gang med det rigtige.